Nu skal vi øve lidt sit og dæk. Og til at starte med er det fint, hunden bare sidder foran dig, når du øver det. Og jeg har godbidder. Godt. Vi beder den om at dække. Og det er en hurtig bevægelse. Dæk. Dæk, Basse. Og vi bliver rosa, og vi belønner. Dæk. Sit. Dæk. Og igen. Dæk. Ja. Godt. Så kan man hjælpe den lidt i halsbåndet for at få den hurtigere. Sit. Sit. Ja. Så lærer den, at den skal gå op med begge ben samtidig. Dæk. Nu er den ved at være lidt træt af det. Så kan man også tage sin bold frem. Jeg finder lige den rigtige bold. Den hemmeligste. Og så sit. Dæk. Sit. Dæk. Der behøves man ikke hjælpe med halsbåndet. Kan I se, der får vi lige netop den sit der. Sit. Dæk. Så går I bare i gang med at øve det hjemme.